hun er sur, men det bliver vi alle sammen en gang imellem. Det udviklet til selvskadende borderline-patienter. Det er også det, der er evidens for, at det virker til. Men der indgår mange forskellige ting, blandt andet nogle færdigheder. Og det er dem, vi ligesom har isoleret lidt og tager for sig selv, for det er nogle helt almindelige mennesker kan bruge til noget positivt. Det ene, det er mindfulness-færdigheder, for det handler simpelthen om, at man er nødt til at være til stede i sit eget liv nu og her, ellers er der ikke noget, der er særlig effektivt. Så er det relationsfærdigheder. Hvordan opbygger man gode relationer, hvordan bevarer man gode relationer, vedligeholder dem, og hvordan afslutter man destruktive relationer, hvordan beder man om noget, og hvordan siger man pænt nej tak, sådan nogle ting. Så er der følelsesreguleringsfærdigheder, som handler om egentlig at kunne identificere følelserne, navngive dem over for sig selv. Nu er jeg faktisk ked af det, nu er jeg faktisk glad, eller nu er jeg faktisk, hvad det nu end er. Og så håndtere det, regulere det ned eller op, afhængig af, hvad man tænker er mest hensigtsmæssigt i forhold til den situation, man står i. Og så er der krisefærdigheder. Krisefærdigheder, det er, når det er ude af kontrol. Hvordan undgår jeg at gøre tingene værre? Og der skal nogle gange nogle lidt dramatiske ting for, at vi klarer dramatiske situationer. Men lad os lige prøve at se lidt nærmere på, hvad det er, Stina er op imod her. Det kan være, at der er en god forklaring på hendes reaktion. Ja, mor. Ja, men det giver jeg da ikke ret i. Altså, hvis der... og det kan jeg godt se. Jeg skal nok prøve på at gøre det bedre. Jeg gør det anderledes. Synes du virkelig, jeg er så forfærdelig? Synes du virkelig, jeg er så ubetænksom? Synes du virkelig, jeg er sådan en dårlig mor? Stinas mor har ringet til hende, og som man fornemmer her, så er det ikke kun en masse pæne og søde og rare ord, der kommer. Der kommer også noget, som gør, at Stina føler sig anklaget. Hun føler også noget af det er urimeligt, og derfor så har hun mulighed for at bruge Buko. Buko er altid, altså man kan altid bruge Buko i en hvilken som helst relation. Og det handler egentlig om at sige, når du siger eller gør sådan der, så får det mig til at føle sådan og sådan. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du gør det her i stedet for, fordi så jeg nemmere har med at gøre, eller så sker der noget andet positivt for dig. Altså det ligesom skal motivere folk til at gøre det. Så benet står for beskrive situationen. U udtrykker følelser, altså udtryk dine følelser, udtryk dine behov, eller hvad du oplever lige her. Og så K'et, det konkretiserer, hvad du gerne vil have. Og det er vigtigt at være helt konkret. O'et for at oplyse om konsekvenser, det er, hvad skulle egentlig være motivationen for dig til at gøre det, jeg siger her? Mor, når du siger til mig, at jeg ikke dur til noget, så gør det mig faktisk rigtig ked af det. Og det gør mig faktisk også en lille smule vred. Så jeg vil rigtig gerne have, at du holder det for dig selv, fordi så bliver jeg nemmere at have med at gøre. Læg mærke til, at det ikke er sådan, hvad der er sandt og godt og retfærdigt og sådan noget, vi kigger på her. Det er, hvad der er effektivt i situationen. Og mindre bøvl, det kan være mor forstå.